I er i gang med at spille floorball her i Svellinghallen. Hvorfor er I ikke i gang med at spille fodbold eller håndbold? Det er fordi, at vi synes, at vi vil gerne prøve noget nyt, og vi synes også, at det er spændende, så det vil vi gerne prøve. Og hvad er det, der er specielt fedt ved floorball? Det er helt sikkert, at der er en masse fart på med bolden, og der sker hele tiden noget i spillet. Og så kan man bare lave nogle fede kasser og få en masse nye kammerater. Du træner for den her flok drenge i Svanninge, som faktisk udgør Fyns eneste ungdomshold i floorball. Ja. Hvordan i alverden er det gået til, at det er opstået lige netop her? Det er nok en kombination af flere ting. Vi havde nogle drenge, der rigtig gerne ville, og så har de haft en helt fantastisk forældreopbakning og et lokalsamfund, som elsker, når vi har taget nye initiativer i forhold til sportsgren. Så det var bare en masse ender, der passede godt sammen. Jeg kan i hvert fald sige, for mit vedkommende, så havde jeg en dreng, som ikke havde lyst til at spille alt muligt andet sport. Og som farmand, så ville jeg jo gerne have ham lidt væk fra den her computerskærm ud og få lidt røde kinder. Og han viste en interesse for floorball, så vi fandt ret hurtigt ud af, at man kunne samle nogle venner nede på klassen og få et floorball hold op at stå. Og det, der er så fint ved floorball, er, at selvom man ikke har spillet floorball hele sit liv, så kan man faktisk få lov at starte i en alder af 10 og være nogenlunde nulstillet og være lige sammen med de gode fodbolddrenge. Så pludselig var der en sport, hvor han var ligeværdig med dem, og det gør det selvfølgelig sjovere at deltage. Så det er grunden til, at det lige blev floorball, fordi egentlig sådan har vi ikke nogen forudsætninger, for at det skulle være det. I har to spilsystemer, som I primært kører efter. Bøfsalat og smørost. Kan du forklare, hvad det går ud på? Ja, altså smørost, det er, hvor man bare går fuld defensiv og bare afventer på at lige se, hvordan modstanderen er for et hold, om det er meget sådan fysisk taktisk hold, eller sådan, det bare presser på fra start. Og så bøfsalat, der går man bare fuldt frem og bare giver dem pres fra start af og viser, at man virkelig gerne vil den her kamp og bare presser fuldt på. Tak for kampen, tak til dommeren og tak til dommerbordet. Ja, vi er lige nødt til at give vi er på den klare. Tak for kampen.